Kent, det blev til en 3-2 sejr over Sogndal. Nu har du fået set alle mand i aktion. Hvad var det for en kamp i dag? Ja, men skal vi sige, at der var ikke så mange muligheder i første halvleg. Så jeg synes, vi sådan spillede sådan en solid første halvleg. Og har bolden en del, men uden os, vi skaber lidt, men ikke meget, og de skabte stort set ikke noget, vel. Men altså, vi får skruet et rigtig fint mål ved Dahl. Anden halvleg synes jeg, vi er gode, og vi spiller godt og stærkt. Og vi producerer meget og dominerer meget. Jeg synes, vi skal spinde et lige skår i glæden. Jamen, så er det andet sted, de laver to mål på os. Jeg ved godt, det ene er dybt inde i overtiden, men i forhold til det, de producerede mod os, så var de i hvert fald mere effektive, end vi var. Men altså, det var fint, og det var godt, at der var rigtig mange, der også fik 90 minutter i dag. Og lige lidt ord på Tobias Salkvist tilbage i kampe første gang i lang tid. Hvad så du fremad i dag? Ja, men altså, jeg tror, det var en rigtig kamp, vi havde sat på. Folk spillede sig bedre og bedre, ikke også? Mangler stadig selvfølgelig noget fysisk, som ikke er meget logisk, men med alt i alt, så det meget fornuftigt ud.